Så i mandag så havde vi en rigtig travl dag på arbejde. Vi spillede kort. Og det værste var, at pedellen op fra handelsskolen, som ejer den butik, jeg arbejder i, han kom ned i butikken, mens vi spillede kort. Vi var bare sådan, Men han var bare fuldstændig cool med det. Ah, det er fandme i orden, det der. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen. I dag kigger vi nærmere på børneunderholderen Morten Mønster. Jeg ved godt, hvad jeg kigger på lige nu. Ja, ikke dig i hvert fald. Vi kigger på den flaske alkohol, du til sydenlandet synes er okay at have din video, selvom du har børn, der ser med. Hvad fanden har jeg at sige? Min far, han bæller ikke så hele tiden i vores videoer. Ja, det er fint, du indser, at vand er sundere nu, bro. Men det er sgu lidt for sent nu, vi har spottet dig. Hvordan fanden kan det også lade sig gøre ikke at spotte en flaske, der står lige præcis der? Den er der ikke nogen, der lægger mærke til. Men Morten, han skaber virkelig nogle gode historier, han kan skrive hjem til sin mor, efter han flyttede til København. Ja, men det går virkelig godt herover. Jeg har fået dejlig lejlighed. Det kører godt med YouTube. Og så har jeg fået mig en flaske vand som kæreste, jeg lægger med hver aften. Man må da sige, at han bringer vandære til familien. Jeg går lige hans tripod bare kylet op i sofaen bagved. Jamen, der er plastikkamera lige kan stå på den hylde. Den her tripod, den kan bare gå af helvede. FM er svært at lave Mortens stemme. Den sidste, vi har i studiet, er Benjamin. Han vil gerne vise os, hvad hans mor gør, så han ikke kan sove om natten. Jeg ville sgu heller ikke kunne sove på grund af den larm der. Jeg har heller ikke plads i køkken, hvor hun kunne stå alligevel. Min mor gav mig forresten en madskål til en hund. Jeg ved ikke, om du prøver at sige noget indirekte til mig, mor. En anden ting, der faktisk holder mig vågen, det er, at der hele tiden er fugle, der flyver ind i mit fucking vindue. Og hvis det ikke er fuglene, der flyver ind i mit vindue, der holder mig vågen, så er det de fulde folk, der kommer igennem min fordør og skal crashe her, som holder mig vågen. Inden I tænker, går de bare selv ind i lejligheden, Christian? Nej, jeg har selvfølgelig selv lukket ind. Tror du bare, jeg lukker alle ind, eller hvad? Altså, jeg har faktisk en eller anden vane for, at jeg bare åbner døren for alle, der ringer på. Lige pludselig så står der en eller anden creepy støder uden for min dør en eller anden dag. Ja, I skal ikke lige tage af, at der ligger en kus her, der holder døren. Det er fordi, døren var gået i stykker, så den bedste måde, jeg lige kunne fikse på, det er bare ved at lægge en kus dernede. Så ja, vi er kloge, men... Nu bliver jeg da i hvert fald rapet i nat. Jamen, kom ind for, døren er åben, ja. Hej, Christian. Du er mega lort til at lave video. Sidst, men ikke mindst, så må vi ikke glemme min tidligere roommate, der havde det med at vågne op lige pludselig med et skrig. Ah, holy shit, Ravner, du okay? Ja, jeg har det fint. Godnat. Okay så. Det var alt for denne episode, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, når den gav godt grin. Hvis den gjorde, så husk endelig at smide videoen et like og del den med en ven. Og selvfølgelig subscribe til RNC for flere videoer i fremtiden. Vi ses næste onsdag kl. 4, hvor den næste video kommer ud. Ha' det godt så længe.